Vi skal pakke den her specielle trøje ind til Kofods skole. Julehjælpen. Ja. Vi er tilbage igen. Vores midt afdeling har skaffet en saks. Dejligt. Så hvad er det, du kommer, Inge? Jeg prøver med det frem her. Ja. Skal vi lige snakke om, det der skal ske, det er jo, at der er jo det her super fede, hvor vi hjælper Kofods skole med at sikre julehjælpen dernede. Og det er jo ligesom det projekt, vi er ude på, så vi skal ned og aflevere den her i dag. Nu skal vi først lige pakke den ind, så det er én ting gang. Det går forrygende, det her. Og tape. Så. Det har du været på Kofods skole? Nej. Ja. Jeg har hørt om. Jeg har været der mange faktisk. Hvor er det, du sådan her? Og ja, så kommer sådan her. Du ved det jo godt. Nej, jeg fint, så gør du sådan her. Ja. Nå, nej. Jeg er fint, det skal være i bunden. Ja, nej. Hvordan kommer så? Det er det, du lader med. Nej, okay. Kom ikke her og sige, at fodboldspillere ikke kan finde noget. Og vi vinder. Hvad siger vi, boys? Er den der? Ja, ja. Hold den lige op en gang. Fantastisk. Skal vi komme afsted? Ja, det skal vi. Altid. Hej. Hej. Hej, vi kommer fra mamma og har en lille julegave. Ja, tak for det. Og vi skal glæde jul. Jamen tak for det, og i lige måde. Jo tak, ja. Godt nytår. God jul. Hej Leslie. Hej, hvad er det, det er for noget? Jeg ligger omkring til dig, du. Hvem har været med? Der er bare nogen, der er kommet ind med den. Det er en overraskelse, tror jeg. Nej. Jo. Så prøver vi at se, hvad der sker. Åh, hvad fanden er det for noget? Hvad sker nu? Jeg har da ikke forventet nogen pakke. Hvad fanden er det? For noget skæg. Det er da ikke juleaften endnu. Jeg tager forskud på juleaften. Det er spændende. Ej, hvad? Så skal de altså have nogen fra Karin Brøndby her på torsdag. Det kan jeg godt fortælle jer. Så skal drengene have det her på. Det kan jeg regne ud. Nej, hvor er det fedt.